Hvad så, Ivo? Hvad så? Jeg har taget videomanden med. Ja, det er godt. Tak skal du have. Jeg tænkte, det tog godt nok også sin tid. Ja, vi skulle lige have wire os op, du ved. Ja, lige. Så tænkte jeg, nu hvor vi har fået en ny salon her, så må vi jo lige ned og sige hej med kamera på, jo. Kan du smile til det? Her bliver jeg altid klippet. Det er et fucking godt sted. I dag der skal vi svare på nogle af de spørgsmål, jeg til turelsker derude har sendt ind. Det bliver rigtig spændende. Vi tager en tur til Holstebro, kigger lidt i butikken derude, svarer på nogle spørgsmål, og så hjem igen. Skål. Ja, jeg kan starte med at være en lille smule seriøs i alt det her, og så sige, at vi er taget hjem til Jakob Brask, som sidder lige her. My man, han er en af mine bedste venner, super dygtig artist. Stor respekt herfra i hvert fald. Ja, det er lige måde. Skål. Vi har taget et par gamle flasker med i dagens anledning. Vi skal svare på en masse spørgsmål i dag. Så skal det kan, hygges. Det er det. Det kan godt være, at man lige får brug for en lille skarp til nogle af de spørgsmål. Til at starte med vil jeg gerne fortælle lidt om den her flaske. Den har vundet priser for årets rom i 2012, 2013, 2014, 2015, 2016. Så den minder mig på en eller anden måde, bare en lille bitte smule om dig, Brask. Det er for meget, det der. Ja, det er for meget. Nå, men skål i det. Ja, skål. Velkommen. Ja, tak, tak. Vi har fået nogle spørgsmål af jer tattoo-elskere derude. Så til at starte på, så vil jeg prøve at give... den første, den tager jeg, den er meget simpel. Det er Jorit Mæle, som skriver... Kunne I have lavet en how-to-do-flyer med, hvordan man passer bedst på sin tatovering? Altså, hvordan man bedst kan behandle den, og hvor længe, og så videre. Jeg synes lidt, jeg manglede det sidst, da jeg fik lavet en hos jer. Ellers tusind tak for jer. Jamen, vi har jo allerede sådan en flyer, en aftercare-sæde, som man får med. Og der står alle de basale principper, hvordan du skal passe den efterfølgende skylden, og hvor meget, hvor lang tid du skal have film på. Og... Man kan også sige... Ja. Vi beklager sgu, du ikke har fået sådan en med, Jorit. Det er sgu, det må vi tage på os. Det er på vores skuldre. Det er det. Vi skulle skamme os. Vi skulle skamme os. Ja, det var ærgerligt. Men den får du næste gang. Ingen problem. Så har vi en, der hedder Maja Øster. Det kan være, det er Øster. Det er bare med O. Så Øster, ikke? Ja. Hun skriver, har I nogensinde nægtet at lave en tattoo, enten på grund af motiv eller placering? Altså, jeg sagde nej til en fyr i dag, der gerne ville have tre dråber under øjet. Ja, vi laver det ikke... Også, det er jo sådan, kommer an på situationen, ikke? Og så hvis det er sådan en 18-årig, der kommer ind og skal have sin første tattoo, og kan du lave roser på hånden og alt muligt op ad halsen, og sådan, måske du kan få et lille ting på anklen først til at starte med. Altså, det er sådan lidt individuel vurderingssag. Altså. Det er også det. Men man kan sige, der kommer en fyr ind i dag, han vil have tre dråber under øjet. Det laver vi sgu ikke. Vi tusser ikke folk i ansigtet. Nej. Det gør vi sgu ikke, og det... Altså, sådan er det. Sådan er loven indrettet, og... Men igen, så det er også lidt individuelt, altså folk må jo være altså sådan... Hvis det var dig, der spurgte mig, så kunne jeg måske godt finde på at lige tyste dig en lille smule i ansigtet. Men det er jo ikke ulovligt at lave, eller ulovligt at have, men det er ulovligt at lave. Det er ulovligt at lave, ikke? Så vi bryder ikke nogen lov her. Det gør vi. Så er det sagt. Vi følger lovens regler. Ja. Så er der den her, det kan du måske svare på, Brask. Jeg har læst flere steder rigtig mange af overfølsomme over for rødt blik. Og det klør rigtig meget, når man er i solen. Er det rigtigt? Det er Jesper Madsen, der skriver det. Okay, ja. Det, altså, jeg synes sgu, nu har jeg jo lige selv været på Rolos nu, og jeg synes sgu, når man har været ude i solen i rigtig lang tid, og så er jeg inde og læse lidt om det inde på Doktor et eller andet net, eller et eller andet. Ja. Jeg fik bare min information fra nettet, og der blev jeg sådan selv nervøs, fordi jeg kunne ikke dække min hals som sådan på ferie. Jeg gik rundt i bare mave og blev brun og alt det der. Så fik jeg en masse varmeknopper her omkring halsen og i blomsterne her på siden, og det er jo faktisk den røde farve.
Men det var ikke kun det, for det var også her i leden. Men så var jeg inde og læse, at svedkirtlerne, når de ikke kan afgive sveden, at det ikke kan komme ud, så ligger det bare og samler sig. Og så skaber det det her varmeknubber. Så skaber det de der varmeknubber, ja. Så det er jo som ser sådan ikke. Det er jo ikke noget som, altså, hvad sker der med min tatovering? Hvad sker der med min tatovering? Men det er jo sådan set ikke tatovørens skyld, altså. Det er jo bare noget, der sker for enhver. Det er fordi din hud, den har de her ting i sig, ikke? Og så kan den ikke rigtig komme af med det. Præcis, måske, fordi hvis man har, det er også noget anderledes med farve, men det er også sket i den sorte, jeg har herover. Så. Ja. Så, men når der er blæk i, så har huden jo svært ved at afgive sveden. Altså, så det samler sig, tilbage, så kommer der varmeknopper. Tilbage til et spørgsmål, ikke? Det der med, om det, den røde farve, den er ekstra farlig eller noget. Det synes jeg egentlig ikke, den er. Altså, jeg har rød faktisk rimelig mange steder. Jeg har sgu også noget om på ryggen. Jeg har men det er jo det der med nikling. Nikkelindholdet var højere i rød eller... Ja, tilbage i tiden var den, ikke? Altså, den eneste allergiske... Men så må man jo bare få en test. Så får man lidt blæk på huden og bliver pakket ind i film og går med det i 48 timer. Hvis du får en allergisk reaktion rundt om, så er det nok ikke så smart at få det i huden. Nej, lige præcis. Nej, det. Du kan altid få en lille test. Hvis ikke det fungerer, så lad det være. Altså, ja, altså. Jeg vil også sige, at jeg har set en allergisk reaktion i de 6 år, jeg har været tatovør. Og det var faktisk ikke rød, det var blå. Du ved. Så det er sådan, nogen kan ikke tåle mælk, nogen kan ikke tåle nødder. Du ved. Der er altid skrækhistorie. Der er også en eller anden, der drak Red Bull, ikke? Og så begyndte hjertet at slå hele vejen ud igennem brystkassen. Man kan få kraft af at spise røde pølser, var der også noget for. Der er jo alt muligt op, man. Der er ikke det, man ikke får kraft det, af. Det. Jeg har et spørgsmål mere her. Ja, selvfølgelig. Det kan være, du også tager den, bro. Små knopper i sort udfyldning. Du har faktisk næsten lige været inde på det. Det er Dorte Lyster. Lyster? Hun lyster. Dorte Lyster. små knopper i sort udfyldning. Kan det være ophobning af farve? Eller arvæv. Ja, det er også sjovt nok, at spørgsmålet kommer nu, når det er lidt sommertid og foråret, ikke? Jo, fordi det er jo igen med det med solen, og knopperne, der kommer, de klør helt vildt og sådan noget, og folk tænker, at der sker noget med min tatovering og sådan noget. Nej, men du skal bare opholde dig ikke i solen og komme ind og i en normal temperatur igen, fordi det ophober sig, og så kommer der knopper. Så bare sunblock på. Masser af sunblocker på dit tatovering. Sådan passer man bedst på sin tatovering. Man kan også sige, når du får black and gray, ligesom jeg har her for eksempel, ikke? Der er det jo de lyse steder i tatoveringen, der ligesom skaber billedet. Og du har jo ikke brug for at være brun under din tatovering alligevel, kan man da følge mig? Den ser pænest ud, når du er lys hud under. Man skal lade være med at gå i solarie. Ja, dæk det nu bare til. Dæk tatoveringerne til. Få noget solcreme på. Altså, hvis du tørrer tøj ud i solen, så falmer det også. Og hvis man tørrer malerier ud i solen, hvis man stiller maleri ud i solen, så bliver det også angrebet. Ja, jeg har da engang haft en rød Fortis kort. Den var sgu ikke særlig pæn rød til sidst. Solen, den lavede den jo nærmest lyserød nogle steder, ikke? Altså. Skænker du ikke en drink? Hvad skal vi smage for nu? Hvad skal vi have? Er det Ehorise Non Plus Ultra, eller er det... Er vi jo en gammel, god gammel? Det kan godt være, vi skal prøve Conny, ja. Prøv en Hennessy, en lille Henny. Tag en lille Henny. Det er fucking lækkert. Det er Tupac's. Det er Tupac's favorit. Ja. Derfor er vi også glade for den. Det bliver det ikke bedre. Hennessy. Vi skal have fat i nogle flere spørgsmål. Jeg har en masse liggende. Der er endda en, der har spurgt mig, hvad det er, jeg har bag øret. Det kan jeg lige fortælle et kort øjeblik. Det er en tatoo-maskine. Det er en tatovering. Det er en tatoo-maskine. Der er nogen, der spurgt, var det et gevær, du har der? Nej, det er ikke et gevær. Det er bare en tatoo-gun. Der er en, der spørger her, om jeg også er medejer. Og skriver en god video. Det var en god video. Jeg er ikke medejer endnu. Vi kommer. Om at være ejer eller ej, altså hvad handler det om? Ja, det handler det om, vi har gang i en ting sammen, og vi er lige så meget ejer som... Ja, som, vi føler eller, også, det er vores baby. Ja, altså butikkerne vi sidder i, Jakob han sidder godt nok i Holstebro, jeg sidder i Herning. Alligevel så føler vi jo, det er vores baby. Maja, det er Jacob, vores barns ben. Det er det, vi har været der fra starten, ikke? Og vi vi knyttede til det her, som om, at det var en person næsten, ikke? Altså. Men så er der sådan noget spørgsmål som, kan du snakke lidt mere om den nye lovgivning? Er det noget, du har lyst til at tage, eller skal jeg tage den? Lovgivning? Måske Inkbase, altså, for eksempel? Altså, nu er der jo Inkbase, hvor alt data og alt blæk skal ind i det her system, for vi kan tjekke, hvad kunder vi har tusset, og hvad blæk der er blevet brugt. Der bliver noget med nogen.
Som det jo ikke gør, fordi vi bruger det kun de bedste og de fineste det. Mærker, hvor der ikke opstår sådan nogle ting. Men hvis det så er, at det sker, så kan vi gå ind i Inkbase, hvor alt bliver registreret, og alt bliver bippet ind, hver en farve, hvor man ved, hvad kunde det er og sådan noget. Hvis der bliver et problem, så kan man se, hvad blæk, og så kan man finde ud af, hvor fejlen ligger, og hvad blæk og... Hvad for noget blæk, der er blevet brugt, ikke? Lad os sige, at der er en eller anden, der desværre får en allergisk reaktion. Ja. Så kan vi gå tilbage i systemet og se, okay, hvad er det for noget blæk, der er blevet brugt her? Ja, lige præcis. Og så er det meget nemmere for dig som kunde at gå ud og få den behandling, der skal til, fordi de kan se indholdet i de her farver. Ja. Hvad det er, der er blevet brugt. Hvad der har været i de her farver. Hvad der det er ligesom jo grundstoffet, eller det er jo... Det er jo det, det er jo det, ikke? Så er der Svatski. 87. Han skriver, hej Aslak. En fornøjelse at følge med i, som altid. Fedt, at du styrer kanalen, trods mangel på kameramand. Jeg mangler ikke nogen kameramand. Jeg har en lige her, mand. Han er fucking sej. Forresten, ham der laver vores video, han hedder Gebauer Films. Han er mega cool. Jakob Gebauer. Han er mega sej. Han hedder jo Jakob. Han hedder jo Jakob, ikke? Han hedder ikke Gebauer. Og så står der, er du ved at have styr på Photoshop'en, siden sidst vi snakkede sammen i ICAST 2014? Altså, Photoshop'en. Hvad mener han med det? Jeg bruger ikke Photoshop længere. Jeg bruger Procreate. Det er et program, som man bruger på en iPad. Det er jo nutidens Photoshop på, på det iPad'en. Der foregår det med en pen, eller? Det er det. Altså, man kan sige, at gamle dage, der brugte tatoverer meget Photoshop. Yeah. Der er i hvert fald rigtig mange tatoverer. Dem, der laver realistisk, bruger i hvert fald meget Photoshop. Yeah. Dem, der laver lidt mere neotraditionelt, ligesom du gør, for eksempel. Ja, det har du tegner noget som, mere, ikke? Som regel et referencebillede, måske et ansigt for... Og at få kompositionen på plads. Ja, så finder man selv på resten. Lige præcis, og... Og det man kan det, sige, så kombinerer man. Ja, jeg laver meget realisme, så jeg bruger et program lige nu, der hedder Procreate. Det kan købes for 39 kroner, tror jeg. Ja, nej, det er måske lidt dyrt, 80 kroner, men de kunne ædre med at tjene mange penge, hvis dyrt, de ved, hvor meget det er. Det, ja, det... Hallo, mand. Photoshop koster 10.000. Ja, det er vanvittigt, ikke? Men, ja. Men nej, jeg kan godt finde ud af Photoshop nu, men jeg bruger det ikke, fordi det er ikke det, jeg kan lide at bruge. Men man er sgu nødt til at følge med teknologien. Den tager over. Ja, det gør den jo, det gør den jo. Sådan. Vi er lige gået i gang med at fodre Jakobs plante. Åh, den ligger derinde, eller hvad? Ja, den papsede. Det er en vips. Den er blevet spist af en kødædende plante. Den var heller ikke det var en flue, der lige hopsede der. Den var ikke blevet fordærvet. Vi skal huske at fodre planten, ikke? Det er ikke ligesom de der det er lidt noget andet, reptiler og sådan noget. Jeg har haft piratfisk en gang, men det sviner sgu for meget. Ja, der er meget blod på gulvet. Der er meget blod, er klar, eller... Så man tømmer akvariet for blod hele tiden. Nej, så er det meget federe med sådan en lille. Det er de hårdt, eller hvad? Eller hårene. Eller hårene fra... Den tykker sammen nu. Au! Ja. Der er en, der hedder Jakob, der har spurgt, om vi kan snakke lidt om nogle forskellige stilarter. Ligesom prøve at gøre lidt opmærksom på, hvad der er forskel. Og der har jeg det bare sådan lidt... Vi kommer ind på det senere. Vi kommer til at lave så meget om stilarter. Der går ikke så længe, så laver vi et spotlight med Jakob her. Og der vil vi forklare en hel masse om neotraditionelle tatoveringer, fordi det er det, han står for. Yeah. Nå, hvad kan du byde mig nu? Skal vi prøve den sorte flaske, eller hvad? Der er fart på dig. Ja, der er fart på mig. Du er københavner. Gammel københavnerdreng. Gammel københavnerdreng. Der var der behov for lidt ekstra. Mm. Så. Jamen, skal vi prøve diamanten? Lad os prøve diamanten, som man siger. Hvad med... Du har også et par flere fra folket derude. Ja. Hvad laver I, når det er sådan, I ikke tatoverer? Altså... Jamen, så holder vi os skarpe og drikker nogle skarpe. Nej, men vi lige render rundt og lever rockstar-livet. Nej, det gør vi ikke. vi har alle sammen et privatliv, det har vi jo. Ja, altså, og... jeg har en søn, ja. Og jeg har en lille datter på 3, og vi er jo begge to nogle familiefædre efterhånden. Min dreng er 2 jo, ikke? Ja. Så jo, vi passer vores unger, så meget som vi nu kan. Men også fritiden går jo også meget med forberedelse af design. Så ja, vi sidder tit derhjemme og tegner og laver ballade. Og nogle gange tager vi også på druk. Man skal også huske at nyde livet. Hvad gør mest ondt? At blive tatoveret eller at blive laserbehandlet? Det var en god en. Du har prøvet det jo. Ja, jo, jeg har prøvet det for første gang. Altså vores afdeling i Horsens der var vi lige forbi vores laserekspert Anne. Og så fik jeg lige... Vi fik lige laseret den her, fordi
Nu, det er jo en, jeg lavede med venstre hånd på mig selv i tiden. Ja, du er højrehåndet. Hjemme i lejligheden, ikke? Men så bare fordi min ven Dennis, han havde på begge arme, så tænkte jeg, jeg skal også have tatoveringer på begge arme. Og så tusser jeg mig selv, og så har jeg jo bare fortrudt det siden, fordi efterfølgende så har jeg jo fået noget til at passe sammen. Jeg vil gerne have tænke over det nu og få... Så nu er det værd at få den fjernet. Okay, men hvad noget, synes du? Er det værre? Eller er det er værre. Nå, det er det spørgsmål. Ja, det var ikke en livshistorie omkring, hvorfor du fik den tattoo. Nej, men det, ja, om det var værre eller ej. Nej, det synes jeg faktisk ikke. Det er som om, det er en masse elastikker. Altså, det svarer til, at du tager en elastikker, så gør sådan her. Ja. Og du ved, det gør ondt, og det kommer... Ja. Det, der er ved laser, det er... Lad os sige, du skal have fjernet et stykke, som det, han har her, ikke? Ja. Det er cirka sådan her stort, ikke? Det tager 5 minutter at køre det derovre. Men det tager 8 timer at tuste det, måske. For eksempel. Ja. Men altså, der er noget over laseren. Laseren gør altså, en lille smule mere ondt. Jeg skulle fandme ikke ligge under en laser i 8. Nej, det skulle jeg satan med heller ikke. Så er man glad for, at det går hurtigt, men smerten den er anderledes. Det gør mere ondt. Hvad hed hun hende der? Kristonia eller sådan noget. Okay, Kristonia. Prøv at høre. Det gør mere ondt at få laser, men det tager ikke så lang tid. Så det er til at overkomme. Sæt dig ned, bro. Der er nogen, der har stillet os et spørgsmål omkring... om vi har lyst til at lave en video omkring hygiejne. Det har vi også tænkt os, selvfølgelig. Vi har en hygiejneekspert tilknyttet, som hedder Ian. Han kommer fra Holstebro Sygehus. Altså, vi har i virkeligheden lavet det, som man på godt gammelt dansk ville kalde en smiley-ordning. På en eller anden måde, ikke? Restaurationsbranchen, ikke? Jo, ligesom restaurationsbranchen. En dårlig smiley er en god smiley. Så har vi lavet en individuel aftale med Ian, som er hygiejneekspert. Og han kommer faktisk og tjekker os. Uanmeldt, lige præcis. Uanmeldt kommer han ind, og så får man stress på. Og så får man stress på at pakke alt sammen. Og... Ja, men så... Ej, det gør man ikke. Det gør man faktisk ikke engang. Du siger, han kommer ned og spørger kunderne. Han spørger om fingrene af, og efter han er ude at ryge. Og... Ja, hvor mange gange har tatoveren sprittet dig? Har du underskrevet din samtykkeerklæring? Ja. Ja, du ved, han spørger om en masse ting, og det kommer vi også ind på i en af de næste videoer, som vi laver. Den kommer til at handle meget om hygiejne, selvfølgelig. Det er en af de ting, som vi selv savner rigtig meget i tattoobranchen i Danmark. Der er en masse ting, som vi synes, der kunne være bedre, som vi også rigtig gerne vil have lavet noget lovgivning indenfor. Men vi har valgt at gøre det, og gøre det selv. Få vores egen hygiejneekspert til at komme og tjekke os, uanmeldt, så vi ikke har nogen chance for at snyde ham med. Ja. B for bund. Hallo, kan vi overhovedet klare mere, eller hvad? Om vi kan klare mere? Skal vi smage en sidste en? Hvad for en vil du anbefale nu? Om du skulle prøve noget op fra nede fra Rotersag. Ja, som har du noget af det, eller hvad? Ja. Kan du hente det? Vi kørte jo offroad op i bjergene, og så var vi oppe ved sådan en biavler sted, hvor vi lige fik fat i sådan noget, hvor hun havde sådan en special receipt. Okay. Og den... Jamen, det er jo sådan noget, så det kan jo næsten ikke købes for penge, det der. Nu når du er på besøg, så kan vi godt lige plukke hul på den. Så lad os smage den. Kom, hent den, Brask, min ven. Den ser også speciel ud, den flaske. Kan du vise den til kameraet, ven? Ja. Det er Barry Blast. Det er Barry Blast. Prøv at vise den her ned fra os. Det er Barry Blast. Det er Barry Blast. Det er brygget på jordbær og honning. Og så er det blandet med uso, raki, alt det der som... På græsk vis, ikke? Den græske. Og du har jo lige været i Grækenland. Jeg har også lige været i Grækenland, jo. Så jeg ved også godt... Hvad det handler om. Jeg fik 2 flasker vin med hjem, fra Grækenland, ikke? Prøv lige lidt shot, da. Jeg fik 2 flasker vin med hjem fra Grækenland, og det smagte bare pis, mand. Jeg kan godt sige dig, det var noget af det værste lort, jeg nogensinde havde fået. Skål, bro. Skål. Og skål til jer derude også. Skål til jer også. Det her. Wow. Det er ligesom, ja ikke? Wow, ligesom en gammel fabrik. Bare det. På flaske. Og man kan ikke mærke, der er noget i. Wow, det er godt. Det er ligesom, når man kommer op i bjergene og skal tusses af hende der, som sidder og prikker med bambus. Gør hun det? Hende der, den gamle, den ligner mig, bare ældre, ikke? Så sidder man der og banker løs, ikke? Og det er noget specielt. Er hun også skaldet, eller hvad? Tag på den der rejse. Skaldet? Ej, der hænger måske noget hvidt, noget gråt hår. Eller, ligesom en. Ja, det er lige meget, men special. Men det smager fucking godt. Det er faktisk den bedste. Af de 3, af de 4 flasker, vi har fået i dag, ja. Så er... Men det er dyrt rubber. The Greek, homemade stuff. Det er... 5 euro. Det er det bedste. Ja. Det er cheap as shit. Ja. Men det er Hennessy'en er god. Det var jo risen også. For ikke at snakke om plantation. Plantation. Ja, det var også god. Ja. Jeg kan allerede mærke det. Jeg er sådan halsen allerede, faktisk, for at være ærlig. Så.
Men vi har jo kun én ting at sige. Det er jo... drik nogle skarpe. Hold jer tusset, og så ses vi næste uge.